Okay, hej. Nu har vi til en tutorial på Tron Vanishing. Og det kan se sådan her. Sådan der. Eller det kan se sådan her. Sådan. Eller som en sidste ting kan man godt ned. Kommer man op. Så. Hvordan man gør det? Jeg viser den først. Da jeg holder den her og lægger den ned i, så når jeg samler sammen, som I kan se, så vil jeg den egentlig bare glide med ud her. Så tager jeg bare den ned, og hvis den så er den der selvfølgelig, så er den jo her. Og den anden, det var, at jeg gør sådan her, så tager jeg rundt om den, så lader jeg den bare falde ned. Og jeg siger sådan her. Og så skal du blive ved med at kigge på den her, det giver et godt motiv. Og så kan man også gøre sådan her, hvis du har en skærm hernede eller sådan noget. Kan du gøre den. Og så sådan, boom, der kommer den. Og det var det, man gør det. Det er specielt svært at dreje.